Lektion 1. Indkøbsvaner. Når det kommer til tøjkøb, plejer jeg at gå i stormagasiner eller onlinebutikker. Det er ret fornuftigt. Foretrækker du den ene frem for den anden? Jeg synes, det er praktisk at handle online, men stormagasiner giver mulighed for øjeblikkelig tilfredsstillelse. Det kan jeg godt sætte pris på. Der er noget dejligt ved at prøve tøj, inden man køber det. Ja, det hjælper også med at undgå besværet med returneringer. Absolut. Har du nogensinde bestilt noget online, der så fuldstændig anderledes ud i virkeligheden? Mange gange. Det er som en overraskelsesgave, men ikke altid en behagelig en af slagsen. Jeg kan relatere. Jeg bestilte engang en kjole, der skulle være knaldrød, men den ankom i en mat, rødbrun farve. Det er ret skuffende. Måske skulle vi holde os til butikker, hvor vi kan se varerne på første hånd. Lektion 2. Karrierevalg. Jeg har bemærket, at folk i individualistiske samfund er mere villige til at sige deres job op og tage en ny stilling et andet sted. Det er en interessant observation. Det lader til, at de prioriterer personlig tilfredsstillelse frem for jobsikkerhed. Præcis. Det afspejler en anderledes tankegang omkring balancen mellem arbejde og privatliv. Jeg spekulerer på, om kollektivistiske samfund har forskellige perspektiver på jobskifte. De lægger sandsynligvis vægt på loyalitet og stabilitet, hvilket kan afskrække hyppige jobskift. Det er fascinerende, hvordan kultur formerer vores beslutninger. Tror du, at dette påvirker den samlede arbejdsglæden? Det tror jeg. Individer i individualistiske samfund kan føle sig friere til at forfølge deres passioner. Det kan føre til større lykke i deres karriere. Lektion 3. Vikingernes modstandsdygtighed. Vidste du, at vikingerne kunne sejle selv i meget dårligt vejr? Ja, deres langbåde var ret bemærkelsesværdige. Mange vikinglangbåde var omkring 20 meter lange, hvilket er imponerende. Det er virkelig imponerende. De blev designet til både hastighed og holdbarhed. Præcis. Det er forbløffende, hvor dygtige de var som sømænd og navigatører. Jeg beundrer den modstandsdygtighed. De vågede sig ud i ukendt farvand med selvtillid. Det er et bevis på deres eventyrlyst. Tror du, at moderne sømænd kunne lære af deres teknikker? Bestemt. Tilpasningsevne og mod af tidløse egenskaber. Lektion 4. Europæisk dynamik. Der synes at være et niveau med en europæisk superstat, der udøver en ny dominans fra Bruxelles. Det er da en udtalelse. Hvad tror du, det betyder for de enkelte lande? Det kan føre til mere centraliseret styring, hvilket kan være både gavnligt og udfordrende. Ja, nogle vil måske sætte pris på stabiliteten, mens andre vil modsætte sig at miste deres autonomi. Det er en kompleks balancegang mellem enhed og uafhængighed. Absolut. Jeg synes, det er fascinerende, hvordan politik formerer vores dagligdag. Ja, og det fører ofte til heftige debatter. Sandt nok. Det er vigtigt at deltage i disse diskussioner for at forstå forskellige perspektiver.
Jeg er enig. Viden fremmer informerede meninger, hvilket er afgørende i et demokratisk samfund. Lektion 5. Stammelederskab. Pavatan Pavatun var en stor høvding for alle stammerne i den region. Jeg har hørt om ham. Hans lederskab må have været betydningsfuldt. Sandelig. Han forenede forskellige stammer, hvilket ikke er nogen lille bedrift. Det kræver vision og diplomati at bringe folk sammen. Absolut. Jeg gad vide, hvilke udfordringer han stod over for under sin lederskab. Jeg kan kun forestille mig det. Det kan være ret komplekst at forene forskellige kulturer. Ja, og det er afgørende at opretholde freden mellem dem. Hans eftermæle skal huskes med stor respekt. Helt sikkert. Ledere som ham får mere historiens gang. Lektion 6. Tropisk flugt. For fuld ud at nyde den tropiske atmosfære, er det en klog beslutning. Ja. Har du brug for nogle anbefalinger til aktiviteter? Jeg vil meget gerne høre dine forslag. Hvad med at udforske lokale markeder for autentisk mad? Det lyder dejligt. Jeg nyder at smage lokale retter. Du kan også prøve at snorkle. Det marine liv er betagende. Snorkling står på min liste. Jeg har altid ønsket at se farverige koralrev. Du vil ikke blive skuffet. Det er som at træde ind i en anden verden. Jeg kan næsten ikke vente. Har du andre tips til en perfekt tropisk ferie? Lektion 7. Alternativer til skiløb. I stedet for at stå på ski, lyder det som et godt alternativ. Ja. Nød du din tid på pisterne? Det gjorde jeg. Men jeg syntes, kulden var ret udfordrende. Det kan jeg godt forstå. Skiløb kan være både spændende og udmattende. Præcis. Jeg foretrækker varmere aktiviteter, såsom sneskovandring. Det er en fantastisk mulighed. Det giver dig mulighed for at nyde landskabet uden kulden. Ja. Plus, det er god træning. Jeg er enig. Det er altid en sejr at holde sig aktiv, mens man nyder naturen. Måske skulle vi planlægge en sneskotur sammen. Lektion 8. Kommunikationsstile. En forskel jeg har observeret, er kommunikationsstilen i forskellige kulturer. Det er ret spændende. Jeg er nysgerrig efter, hvordan du ville beskrive det. Jeg bemærker, at nogle kulturer er mere direkte, mens andre foretrækker subtilitet. Det er en interessant sondring. Det kan føre til misforståelser. Sandelig. Det er vigtigt at tilpasse sig andres kommunikationsstil. Absolut. Jeg synes, at aktiv lytning hjælper med at bygge bro over disse huller. Det er en værdifuld færdighed. Det viser respekt og åbenhed. Ja. Det giver mulighed for mere meningsfulde samtaler. Lad os øve os på disse færdigheder i vores diskussioner. Lektion 9. Opbygning af selvtillid.
At øve sig i at tale i telefon med en ven kan hjælpe med at opbygge selvtillid. Jeg er helt enig. Det mindsker frygten for at begå fejl. Præcis. Det er et trygt rum til at forbedre kommunikationsevner. Har du prøvet det? Ja, og det var overraskende nyttigt. Jeg burde give det et forsøg. Jeg føler mig ofte nervøs under telefonsamtaler. Du vil føle dig mere tryg ved at øve dig. Det er betryggende. Jeg skal nok bede en ven om hjælp. God idé. Sammen kan I støtte hinanden. Lektion 10. Vejledning. Selvfølgelig, det er lige nede ad gaden. Drej til venstre ved trafiklyset. Det lyder simpelt nok. Hvor langt er der herfra? Det er kun 5 minutters gang, så du skal ikke vente længe. Perfekt. Jeg sætter pris på klare anvisninger. Jeg prøver altid at være så præcis som muligt. Det er essentielt. Jeg farer ofte vild uden klar vejledning. Jeg kan relatere. Det er nemt at blive overrumplet på ukendte steder. Absolut. Tak for din hjælp. Jeg føler mig mere selvsikker nu. Når som helst. Nyd din tid på din destination. Lektion 11. Udsigt over byen. Jeg håber, at vores hotelværelse har en flot udsigt over byen. Det ville være pragtfuldt. Jeg synes altid, at udsigten over byen er forfriskende. Sandelig. Der er noget magisk over de blinkende lys om natten. Jeg er helt enig. Det er som om byen er levende med historier, der venter på at blive fortalt. Præcis. Forestil dig at nippe til en kop kaffe, mens du kigger på byens skyline. Det lyder dejligt. Jeg kan allerede forestille mig det. Vi bør helt sikkert bede om et værelse med udsigt, når vi tjekker indisk. Absolut. Jeg ville blive ret skuffet, hvis vi endte med udsigt til en murstensvæg. En murstensvæg vækker ikke megen begejstring, vel? Lektion 12. Sejlads sydpå. Jeg hørte, at nogle eventyrer for nylig sejlede syd for sejlruterne. Det lyder spændende. Gad vide, hvordan de klarede det. Jeg tror, de brugte en åben båd og stolede i høj grad på deres instinkter. Det må have krævet utroligt mod og kunden. Absolut. Det er ikke nogen lille bedrift at stå over for elementerne i sådan et lille fartøj. Jeg kan ikke forestille mig spændingen ved at navigere i de farvande. Det må have føltes som en episk rejse. Ikke sandt. Jeg beundrer deres beslutsomhed til at udforske det ukendte. Det kræver bestemt en særlig slags person at omfavne den slags udfordringer. Lektion 13. Udforskning spontan. Jeg tror, at det at udforske på egne præmisser er den bedste måde at rejse på. Jeg er helt enig. Spontanitet fører ofte til de mest mindeværdige oplevelser. Ja. Man ved aldrig, hvilke skjulte perler man kan opdage. Præcis.
Nogle af mine yndlingseventyr var uplanlagte. Min også. Det er befriende at omfavne det uventede. Det er det bestemt. Det gør rejsen mere spændende. Jeg oplever ofte, at de bedste historier kommer fra øjeblikke med spontanitet. Absolut. Livet er for kort til at holde sig til en fastlagt rejseplan. Lad os lov at være spontane under vores rejse. Lektion 14. Immigrationshistorier. Jeg læste for nylig om millioner af mennesker, der emigrerer til USA fra forskellige lande. Det er et fascinerende emne. Hver historie er unik og fuld af mod. Ja, sandelig. Mange er kommet fra Mexico og adskillige asiatiske lande. De bringer rige kulturer og traditioner med sig. Præcis. Det skaber et levende tapet af mangfoldighed. Jeg finder det inspirerende, hvordan de tilpasser sig og trives i et nyt miljø. Absolut. Deres modstandsdygtighed er prisværdig. Vi burde lære mere om deres oplevelser. Det lyder som en vidunderlig idé. Lektion 15. Midtvej-eventyr. Har du nogensinde besøgt et cirkus midtvejs? Ja. Det er altid fyldt med spænding og latter. Jeg elsker forlystelserne, især Pariserhjulet. Udsigten fra toppen er betagende. Og karusellen bringer barndomsminder frem. Det gør det bestemt. Jeg nyder den finurlige musik. Rutsjebanerne er dog de virkelige spændingssøgendes favoritter. Ja. Adrenalinsusset er uovertræffent. Det er et mirakel, hvordan de skaber så spændende oplevelser. Lektion 16. Pendlingskreativitet. Jeg har for nylig besluttet mig for at ændre mine pendlervaner. Det lyder spændende. Hvad inspirerede denne ændring? Jeg tænkte på at gøre det mere behageligt og mindre hverdagsagtigt. En fremragende idé. Hvordan har du tænkt dig at opnå det? Jeg har til hensigt at lytte til lydbøger og podcasts på min pendling. Det er en fantastisk måde at udnytte rejsetiden på. Ja. Det kunne forvandle en kedelig rejse til en berigende oplevelse. Jeg kunne måske bare være med dig i dette forsøg. Jo flere, jo bedre. Lad os udforske nye emner sammen. Lektion 17. Sportsdilemmaet. Der har været en del debat om atleter og præstationsfremmende stoffer. Sandelig. Det er et kontroversielt emne i sportsverdenen. Mange mener, at det er uetisk at opfordre atleter til at tage stoffer. Jeg er helt enig. Det underminerer ånden i fair konkurrence. Alligevel hævder nogle, at presset for at præstere kan føre til desperate valg. Det er en foruroligende realitet. Den skaber moralske dilemmaer for atleter. Og desværre har mange andre lukket øjnene for problemet. Det er nedslående at se.
Vi skal kæmpe for integritet i sport. Lektion 18. Vennernes arbejde. Jeg hørte for nylig om en gruppe venner, der hyrede håndværkere til et stort projekt. Det lyder spændende. Hvad handlede projektet om? De skulle grave tonsvis af jord og sten væk til en byggeplads. Wow. Det lyder som noget af et foretagende. Næsten alt arbejdet blev udført med skovle, hakker og heste. Det må have været utroligt arbejdskrævende. Sandelig. Jeg beundrer deres dedikation til opgaven. Det er fascinerende at tænke på, hvor meget arbejde der ligger i den slags projekter. Og hvordan teamwork spiller en afgørende rolle i at fuldføre det. Lektion 19. Vær entusiasten. Jeg synes, det er fascinerende at se meteorologer pege på forskellige områder på kortet. Det er ret betagende. De vækker vejret til live. Jeg elsker, hvordan de forudsiger, hvor vejret vil ændre sig. Ja. Det hjælper os med at planlægge vores dage i overensstemmelse hermed. Forestil dig at kunne leve af at forudsige vejret. Sikke et spændende job det må være. De skal vide så meget om mønstre og systemer. Ja, sandelig. Og de skal være forberedte på uventede forandringer. Det er en konstant udfordring, der holder dem på tæerne. Lektion 20. Det essentielle ved rejser. Når jeg forbereder mig til en rejse, tænker jeg ofte over det væsentlige. Det er virkelig vigtigt at planlægge fremad. Hvad overvejer du normalt? Jeg sørger altid for at pakke gode toiletartikler. Det er et afgørende punkt. Du ønsker ikke at blive taget uden dem. Præcis. Et godt rejsesæt kan gøre hele forskellen. Jeg tænker også over, hvilke typer tøj jeg skal bruge. Smart tænkning. Vejrforholdene kan være uforudsigelige. Og lad os ikke glemme vigtigheden af behagelig skotsk. Absolut. De kan være afgørende for din rejseoplevelse. Lektion 21. Feedback er vigtig. Jeg mener, det er vigtigt at få feedback fra andre brugere. Absolut. At modtage forskellige perspektiver kan forbedre vores forståelse. Det kan også hjælpe os med at forbedre vores idéer betydeligt. Sandelig. Konstruktiv kritik er en gave, og men nogle gange svær at acceptere. Meget sandt. Det er dog afgørende for personlig og professionel vækst. Præcis. Det er som at have et spejl, der afspejler vores styrker og svagheder. Og det fremmer samarbejde, hvilket altid er gavnligt. Ja. Teamwork fører ofte til innovative løsninger. Jeg oplever ofte, at feedback åbner nye veje for kreativitet. Lektion 22. Fortidens bekymringer. Jeg læste, at der i løbet af 1980'erne var øget bekymring over forskellige sociale spørgsmål. Ja, det var helt sikkert et transformer-inerti. Ændringen i den offentlige mening var ret mærkbar, ikke sandt?
Sandelig. Det virkede som om, at forskellige bevægelser tog fart i den periode. Det er fascinerende, hvordan samfundet reagerer på skiftende omstændigheder. Meget sandt. 1980'erne var præget af betydelig kulturel skift. Jeg undrer mig over, hvordan disse forandringer har formet det moderne samfund. De lagde helt sikkert grundlaget for mange aktuelle diskussioner. Det er interessant at analysere, hvordan historien påvirker vores nutid. Lektion 23. Jubilæumsfejring. Jeg hørte, at du planlægger en særlig fest. Ja, det lyder dejligt, ikke sandt? Nogen særlig grund til fejringen? Det er deres årsdag, så vi arrangerer en sammenkomst. Det er vidunderligt. Jubilæer er værd at fejre. Jeg er enig. De markerer vigtige milepæle i forhold. Hvordan planlægger du at fejre? Vi holder en lille middagsselskab med nære venner. Det lyder dejligt. Intime sammenkomster kan være helt særlige. Lektion 24. Værdifulde øjeblikke. Jeg tror på, at ægte kærlighed handler om at værdsætte hinanden. Jeg er helt enig. Det er de små gestusser, der betyder mest. Ja. Det er vigtigt at finde tid til hinanden, selv midt i en travl hverdag. Sandelig. Engagement handler om at få de øjeblikke til at tælle. Og det er vidunderligt at se par, der stadig flirter sammen efter flere år. Ja. Det holder gnisten i live, ikke sandt? Absolut. Små ting som at male negle kan være et dejligt ritual. Jeg elsker det. Det er en smuk måde at knytte bånd på. Kærlighed handler i sandhed om fælles oplevelser og hengivenhed. Lektion 25. Beslutninger om gæsteliste. Hvor mange gæster har du tænkt dig at invitere til festen? Jeg tænkte på omkring 8-10 personer. Det lyder som et overkommeligt tal. Ja, jeg tror, det vil skabe en hyggelig atmosfære. Er der nogle særlige gæster, du er begejstret for? Jeg glæder mig især til at se dem, der har støttet mig gennem årene. Det er dejligt. Det er altid dejligt at fejre med dem, der betyder mest. Præcis. Jeg vil have, at alle føler sig inkluderet. Det lyder som en fantastisk plan. Lektion 26. Indkøbsstrategier. Har du en strategi for at sikre, at du aldrig glemmer noget, når du handler? Jeg prøver mit bedste, men jeg glemmer ting en gang imellem. Det sker for de bedste af os. Ja. Jeg synes, at det hjælper enormt meget at lave en liste. En liste er faktisk en pålidelig metode. Jeg forsøger også at kategorisere varer baseret på butikkens layout. Det er en smart tilgang. Det minimerer tilbagetrækning og sparer tid. Den strategi burde jeg følge. Lektion 27. Charlie Browns gåtur. Har du nogensinde bemærket,
hvordan Charlie Brown ofte er centrum for opmærksomheden? Ja. Han har sådan en charme, man kan relatere til, ikke sandt? Jeg elsker, hvordan karaktererne altid kommenterer hans tilstedeværelse. Det er, som om de har en udtalt anerkendelse af hans personlighed. Nå, her kommer gamle Charlie Brown, siger de. Ja. Det er et bevis på hans udholdende karakter. Gode gamle Charlie Brown finder altid en måde at få os til at smile. Hans eventyr minder os om vores egne kampe og triumfer. Præcis. Det gør ham til en ikonisk figur. Lektion 28. Opgraderinger af hjemmet. Har du nogensinde overvejet at friske dit hjem op med hurtige opgraderinger? Det har jeg helt sikkert. Det kan gøre en betydelig forskel. Ja. Nogle gange kan et nyt lag maling forvandle et rumænsk. Helt sikkert. Det er utroligt, hvordan farver påvirker humøret. Jeg nyder også at ommøblere for at få et nyt perspektiv. Det er en fantastisk idé. Det kan skabe en helt anden atmosfære. Har du prøvet at tilføje dekorative elementer, såsom planter? Ja. De bringer liv og vitalitet ind i rumænsk. Det er virkelig berigende at personliggøre sine omgivelser. Lektion 29. Weekendture. Har du nogensinde overvejet at tage på en spontan weekendtur? Absolut. Det lyder spændende. Jeg tror, det kunne være en forfriskende pause fra rutinen. Sandelig. Nogle gange er et skifte af landskab alt, hvad vi behøver. Har du nogle destinationer i tankerne? Jeg har overvejet en strand eller en hyggelig bjerghytte. Begge muligheder lyder lækre. Jeg ville elske at udforske nye steder. Spontanitet kan føre til uforglemmelige eventyr. Lektion 30. Jægerpilotens tilbagevenden. Det er ret bemærkelsesværdigt at vende tilbage til Texas efter alle disse år. Det må da være nostalgisk for dig. Var du pilot, mens du var her? Ja, jeg tjente som jægerpilot i Texas Air National Guard. Det var spændende dage. Det lyder spændende. Hvilket fly var dit yndlingsfly at flyve med? Jeg havde en særlig forkærlighed for F-4 Phantom. Den var kraftfuld og adræt. Jeg kan kun forestille mig følelsen af at svæve gennem himlen. Har du haft nogle mindeværdige oplevelser? Sandelig. Der var denne ene gang under en træningsøvelse, hvor jeg udførte et perfekt tyndeslag. En tønderrulle. Det lyder imponerende. Fik du nogen applaus for det? Det gjorde jeg faktisk. De andre piloter jublede, og det føltes som en scene fra en film. Lektion 31. Atletiske præstationer. Har du bemærket, hvordan de seneste sportslige succeser har startet en del samtale? Sandelig. Det er fascinerende, især med Williams-søstrene i tennis og Tiger Woods i golf. Præcis. De har bestemt domineret deres respektive sportsgrene.
Det rejser et interessant punkt om repræsentation i atletik, ikke sandt? Absolut. Det lader til, at diskussioner om race og succes ofte centrerer sig om hvide atleter. Ja, og alligevel udfordrer præstationen hos personer som Williams-søstrene den fortælling betydeligt. Det gør de virkelig. Deres ihærdighed og dygtighed har omdefineret, hvad succes ser ud i tennis. Derudover har Tiger Woods ændret golfens landskab og gjort det mere tilgængeligt for mange. Det er bemærkelsesværdigt, hvordan de har inspireret en generation af atleter med forskellig baggrund. Lektion 32. Forhandling af tid. Jeg håbede på 50 dage til vores projekt. Hvad med at vi mødes halvvejs om 47,5 dag så? Det lyder fair nok. Det er altid godt at gå på kompromis. Sandelig. Det bevarer freden og hjælper os med at komme videre. Ja, og det viser også, at vi begge er investeret i resultatet. Absolut. Plus, det giver os lidt fleksibilitet. Fleksibilitet er nøglen i ethvert samarbejde. Ja, det er sandt. Det giver mulighed for justeringer, hvis det er nødvendigt. Og det viser, at vi værdsætter hinandens tid. Lektion 33. Urtemedicin. Har du nogensinde prøvet at lave dine egne hudplejeprodukter? Ja, det har jeg. Jeg håbede på at lave en hjemmelavet toner med kamille. Kamille er et glimrende valg til at berolige huden. Jeg er enig. Den har så beroligende egenskaber. Hvilke andre ingredienser planlægger du at bruge sammen med kamille? Måske ved at tilsætte lidt rosenvand for ekstra fugt. Det lyder dejligt. Kombinationen må dufte vidunderligt. Det er faktisk ret forfriskende. Har du prøvet at lave toner før? Det har jeg ikke, men jeg synes konceptet er spændende. Lektion 34. Slette indianere. Har du nogensinde studeret præriendianerne i Nordamerika? Ja, deres historie er utrolig fascinerende. De boede primært på den centrale prærie, ikke sandt? Korrekt. Deres livsstil var tæt knyttet til jagt. Det er imponerende, hvordan de har tilpasset sig deres omgivelser. Sandelig. De var dygtige jægere og samlere. Deres kendskab til landet var bemærkelsesværdigt. Absolut. De vidste, hvordan man udnyttede alle tilgængelige ressourcer. Det er et bevis på deres modstandsdygtighed og opfindsomhed. Lektion 35. Rejser i udlandet. Har du nogensinde rejst til udlandet på ferie? Ja, jeg har været så heldig at besøge flere lande. Det er vidunderligt. Hvilken var din favorit? Jeg nød virkelig min tid i Italien. Kulturen er fascinerende. Italien er sandelig en skattekiste af historie og kunst. Jeg er enig. Maden var en oplevelse i sig selv. Jeg kan kun forestille mig det. Hvilke retter nød du mest?
Pastaen var udsøgt, og gelatoen var himmelsk. Gelato synes altid at være et højdepunkt for rejsende.